Vi kunne naturligvis have valgt at installere et solarium i den nye Dacia Sandero. Men vi bestemte os for 5 gedigne sæder, for det er jo rent faktisk brugbart. Ny Dacia Sandero. Ikke så meget pjat, en stor bil til en lille pris. Mød de 3 nye modeller fra Dacia. Logan MCV, Sandero Stepway og Sandero.